Hej så, og velkommen til Kasper og drengene fra Brasilien. For et par måneder siden så fik Dobie Slinger her den fine opgave at skulle tegne årets julemærke. Og jeg synes, vi skal starte med at se julemærket. Ja. Det er det der? Ja. Yes. Umiddelbart virker det meget stort, synes jeg. Nå, det er god størrelse. Ja, det er jo for stort til for eksempel at sætte på et postkort eller julekort, jo. Hvad? Skal det på et postkort? Hvorfor er der ingen, der fortæller mig noget? Jeg troede, det skulle klistres op på en væg. Du kan jo ikke... Når det er så stort, så tager det jo 3 måneder at slikke på det, før man kan sætte op på væggen. Jamen, jeg havde regnet med, at vi skulle have fat i sådan en kæmpe næretunge på 7 gange 4 meter. Der findes ikke så store nære, de kan slikke sådan en helt frimærke, vel? Hvad? Hvorfor er der ingen, der fortæller mig noget? Hvad er det for noget med de nære? Nu har jeg jo tegnet, så er det hele nytteløst. Det er jo fjollet, så jeg sidder og lavet alt det her. Ej, nu prøver vi lige at kigge på det. Lad os prøve at se, hvad det er. Så lad os prøve at se motivet. Hvad er det forestiller? Hvad er det, du har tegnet? Det er du streger. Ja, det er det. Det er bare nogle streger. Ja. Jamen, det er fordi, når tager ud af en større sammenhæng. Man har 300 julemærker, så sammen forestiller det en flødeskumskage. Jamen, det er jo heller ikke, det er jo ikke skide godt, når det overskud går til julemærke hjemme, vel? Hvad, kan de ikke lide flødeskumskager på julemærket, jeg ved? Jo, hvor fanden, det er jo derfor, de er der. Det er jo fordi, de har spist for meget. Det er jo tykke børn. Hvad er det tykke børn på julemærket, jeg ved? Jamen, så er det jo en frygtelig hård, fordi så har jeg jo lavet flødeskumskager, og det er jo tykke børn. Jeg har jo forbandet møgsvin. Det er jo helt ligegyldigt sammen med det projekt. Nu tager vi ro. Jeg synes, vi skal gå hjem og tegne en ny. Prøv at tegne en ny. Vi kan godt nå det inden jul. Du kan hjem og tegne en ny af det der. Hvad? Skal jeg ud af studiet, siger du? Hvorfor er der ikke nogen, der fortæller mig noget? Nu er jeg jo sømmet mine fødder fast. Hvis jeg skulle ud af studiet, så er det jo en del anden sag. Ja, vi andre, vi kan lukke med et lille citat fra Jul i Nødborg Præstegård. Det er der, hvor nissen så sjovt siger, er det jul nu, far? Og faren kigger ned på nissen og siger, nej, ikke først da forlidet har forladt mine testikler.